Velkommen til Rebel Academy. Det er faktisk en stor ære for mig at byde dig, ja, velkommen til det her univers. I dag er jeg kulturminister i Danmark, men jeg har jo i 30 år været iværksætter, og vi har brug for flere iværksættere. Jeg er fuldstændig overbevist om, at det 21. århundrede bliver iværksætternes århundrede. Og som ung, så tror man, at når man går på en uddannelse, at det, der skal være resultatet af at tage en uddannelse, det er, at man får et job. Jeg tror, vi skal ændre hele den optik, sådan så når man får en uddannelse, tager en uddannelse, så er forventningen, at man skal ud og skabe et job. Så jeg håber, at når du nu har klikket ind på den her hjemmeside, at du finder nogle rigtig, rigtig gode legekammerater, nogle gode folk, du kan arbejde sammen med. Fordi hvis der er noget, som jeg har lært igennem alle mine mange år som iværksætter, det er, at når man har fået en god idé, så det næste, man skal gøre, det er at finde en god sparringspartner, en god kollega. Så for pokker, gå ud og gør en forskel, for vi har brug for dig, vi har brug for dine idéer. I det hele taget har vi brug for at være så socialt opfindsomme i de her år. Men allerførst så er det vigtigt, at du skaber din egen platform, og du kan få hjælp her på den her site. Så velkommen og bliv inspireret.